Hej og hjertelig velkommen til vores nye podcast Bag Tankerne. Og vi er Trine Hørmand og Sanne Schrold Lundborg. Og vi har glædet os virkelig meget til at komme i gang med den her podcast. Vi har lavet videoer før til vores YouTube-kanal, der bare hedder Sanne og Trine. Og i lang tid har vi gået og tænkt, det kunne også være sjovt at lave de her videoer om til en podcast. Og nu skal det være. Nu er vi klar. Og da vi så snakkede om, hvorfor lave en podcast, for der er jo masser af 3P-podcasts derude. Hvad er det, vi gerne vil med vores podcast? Og det, som vi synes er det aller sjoveste i forhold til den her forståelse, det er at dykke dybere ned i, hvad er det for noget, de 3 principper er. Vi vil gerne virkelig undersøge, om det nu også er principper. Altså, er det noget, der gælder altid? Eller er det bare noget, der virker for det meste, eller som er en god idé? Vi tror på, at det virkelig er principper, og det er det, vi gerne vil dykke ned i sammen med jer her i den her podcast. Og vi er super glade for, at der er nogen, der har lyst til at lytte med. Så tusind tak for det. Ja. Det er dejligt at være i gang, Sanne. Og du får det til at lyde, som om det var så nemt at komme i gang. Det var det da også. Ja, det var det. Da vi først ville i gang, så var det. Så det er lidt, men jeg synes faktisk, det er et meget godt eksempel, også på det, vi peger på, i forhold til, at vi, da vi sådan først tænkte på at lave den her podcast om de 3 principper, så kan jeg i hvert fald huske, at jeg ikke var super hook på ideen, fordi jeg synes simpelthen, det lød for besværligt. Og jeg synes, der var alt for mange ting, vi skulle forholde os til, som en titel og en jingle og en tekst og alt muligt. Og jeg kan huske, at vi begge to snakkede om, jamen så lad os, altså på et eller andet tidspunkt, så må det jo blive nemt. Og når det bliver nemt, så gør vi det. Og det er faktisk det, der er sket. Det er, at vi talte om det, altså for måneder siden. Jeg tror endda før sommerferien. Ja, det var det. Og så har det bare fået lov til at lade ligge. Og så her på det sidste, så har vi begge to sådan ligesom, nu taler jeg også lidt for dig, men jeg tænker, vi er begge to i det. Det der med, at vi har sådan kunne mærke indefra lidt sådan en boblen og en nysgerrighed. Jamen kan vide, hvordan vores titel den skulle lyde, eller om vi kan da lige prøve at se lidt om, jamen hvad kræver det egentlig at lave den her podcast? Og så lige pludselig, så er der kommet sådan en lethed over det. Ja. Så det synes jeg var ret vigtigt at få med, fordi det er jo netop det, vi peger på, at tingene kommer, når de skal. Ja, når man følger livets tempo og ikke forsøger at forcere det. Ja, præcis. Ja, når man så måske også nogle gange gør det på den måde, hvor det bare lige føles rigtigt for os. For eksempel har I måske bemærket, at her ikke er nogen jingle. Fordi der kunne vi bare ikke lige finde den, der var lige os, eller få det til at være det helt rigtige. Så snakker vi om, jamen, hvem har egentlig bestemt, at der skal være en jingle i en podcast? Det er der vel ikke nogen love om. Jamen, så laver vi det bare en podcast uden en jingle, og ser, hvordan det går. Og hvem ved, lige pludselig er der måske nogen, der sender os en jingle, og så tænker vi, wow, det er den fedeste jingle, den skal vi have. Og så kan vi jo tilføje den. Og det peger jo i virkeligheden også på den måde, som vi har, hvad skal man sige, lært at leve livet, efter vi har mødt den her forståelse, at der er måske slet ikke så mange regler, som man ellers går og tror, der er. Og måske kan man også selv opfinde de retninger eller de regler, som man har lyst til at leve efter. Og så bliver livet tit meget nemmere, hvis man ikke tror, man skal passe ind i en eller anden bestemt kasse, som nogle andre har defineret. Men at man måske kan følge den vej, som føles rigtig lige for mig eller for os i det her tilfælde. Ja.
Så også for at vende tilbage til noget af det, du startede med, Sanne, om at vi vil være nysgerrige på, om principper nu også er principper. Og jeg synes, jeg hører i hvert fald sådan ude i verden og i forskellige psykologiske retninger og teorier og så videre, at nogle gange så bliver ordet princip brugt i flæng. Og den måde, vi taler om principper på, det er faktisk som ægte principper. At de gælder 100% af tiden. Altså, der er ikke nogen undtagelser. Ja, på dansk vil man måske i virkeligheden snarere bruge ordet lov eller naturlov, ligesom for eksempel tyngdeloven er et princip, eller er en lov, som gælder for alle altid, uanset om man i øvrigt kender til den eller ej. Det er det samme med de 3 principper. De gælder for alle altid, uanset om man kender til dem eller ej. Så det er den måde, vi oplever livet på, uanset om man ved det eller ej. Ja, god pointe, Sanne. Det vi være nysgerrige på, det er jo undtagelserne. Hvor er det, vi tror, at der er undtagelser? Ja. Og kan vi prikke hul på, at heller ikke der er der en undtagelse, men det er bare fordi, at den måde, vi lige ser tingene på, det er på måske en lidt gammeldags måde, kan man sige. Ikke? Eller den måde, vi har lært i hvert fald. Ja. Ja. Ja, når vi taler om undtagelserne, så hvis du kender til forståelsen af de 3 principper, så har du garanteret enten selv sagt, eller kommet til at høre andre sige, ja, jeg ved jo godt, at det er mine tanker, men, og så er der en undtagelse, ikke? Jo, jeg ved godt, at min oplevelse af livet skabes indefra, men det er godt nok lige svært i den her situation. Der er det altså, fordi ham her, han gør, som han gør, eller der er det her, der sker på mit arbejdsplads, eller hvad det nu kan være. Ikke? Og der er det, at vi virkelig godt kan lide at være nysgerrige på de der undtagelser og sige, ja, det er da sjovt, fordi hvis vi tror, at det er principper, hvis vi tænker, at det er noget, der gælder for alle altid, så må det jo også gælde i den her situation. Lad os prøve at se nærmere på, om det gør det så også det. Eller er det virkelig undtagelsen, vi har fundet? Er det her, hvor tingene falder op af, i stedet for at falde ned af, hvis det nu var tyngdeloven, vi undersøgte, ikke? Ja. Så jeg tænker lidt om, jeg håber da, at der er nogen her, som lytter til os, som slet ikke kender til de 3 principper. Fordi for mig vil det være, for mig er det meget af formålet med at dele de 3 principper, det er faktisk, at flere kan få øje på, at det er sådan her, vi fungerer. Altså noget af det, vi har fokus på, det er jo, at vi er intakte. Vi er hele og sunde mennesker. Og så bliver vi fanget op i, at vi tænker, vi ikke er. Så det jeg godt kunne tænke os, det er, om vi måske lige kunne bruge et par minutter på at introducere, hvad er de 3 principper? Og det er sådan en, der nogle gange kan give et lille sug i maven, for det er sådan lidt, jeg ved ikke, om man må bande på en podcast, det lader jeg være med. Som giver et lille sug i maven, når man tænker, ups, hvad gør vi nu? Men jeg tænkte, det sådan er lidt på sin plads, fordi så ved vi også, eller så ved andre også, hvad er det egentlig, de fabler om de her love og tyngdekraft og principper, der er ægte og så videre. Så jeg ved ikke, om du vil lægge ud, Sanne? Ja, det vil jeg gerne. Tak, Trine. For mig, sådan som jeg vil beskrive det, så er de 3 principper en måde at tale om, hvordan vi fungerer som mennesker. Og de stammer helt tilbage fra 70'erne, hvor en mand, der hed Sydney Banks i Canada, havde sådan en meget spontan og meget dyb indsigt. Nogen vil også kalde det en åbenbaring, hvor han simpelthen fik øje på, at alt hvad vi oplever, det oplever vi gennem tanke, og det er derfor han kalder det princippet tanke. Alt hvad vi oplever, al den oplevelse vi har af verden, og af os selv og af andre, den kommer til os indefra via tanke. Men vi bliver jo snydt, for det ser jo ud, som om det kommer udefra. Vi synes jo, at hvis vi er i en diskussion med nogen, så synes vi jo, at vi oplever den anden og den andens ord.
Hvis vi sidder på vores arbejdsplads og måske er presset af en deadline, så synes vi jo, vi oplever arbejdspresset udefra. Vi oplever den her deadline, der er blevet lagt på os. Men det, som Siddhartha pegede på, det var, at uanset hvad det er for en situation, uanset hvad det er for en oplevelse, du har, så oplever du den altid indefra, via princippet tanke. Det bliver ligesom filtreret igennem dit eget system, som er skabt af tanke. Og det kan vi få øje på, der kan vi være nysgerrige, hvis vi gerne vil have øje på det, ved at begynde at sige, reagerer jeg altid ens i den samme situation? Eller vi kan begynde at få øje på, det var da sjovt, jeg reagerede på den her måde, men min gode ven, eller min ægtefælle, eller hvem det ellers er, min kollega, de reagerede helt anderledes. Det var da sjovt, for det var jo det samme, der skete uden for os. Så kan vi begynde at få øje på princippet tanke, og hvordan det fungerer på den måde. Og det er jo en af de undtagelser, som vi snakker om i forhold til undtagelser. Ja, lige præcis. Og det er den måde, vi fordyber vores forståelse, det er ved at kigge i den retning. Nå, men det var indtil videre kun et princip, og der er jo 3. Så det, som Sydney Banks også taler om, det er, at vi er alle sammen bevidste. Så det andet princip, ikke at de har en rækkefølge, men det andet, vi er nået til i dag, er princippet bevidsthed. Alle mennesker uden undtagelse er bevidste, og det er det, der gør, at vi overhovedet kan opleve det, som bliver skabt indenfra via princippet tanke. Og endelig, så har vi den her livskraft, princippet livskraft, eller på engelsk hedder det mind, så indimellem oversætter vi det også til princippet sind på dansk. Men det er den her energi, den her universelle energi, som vi alle sammen er skabt af, eller alle sammen er en del af. Det er lidt ligesom at sætte strøm til filmapparatet, og hvor filmen så er tanke, der bliver spillet igennem, og bevidsthed er lærret, hvor vi så kan se den film. Det er en metafor, man kan bruge for at beskrive de 3 principper. Men det, som er det vigtige, det er, at det er ikke en terapi. Det er ikke en måde at en selvhjælpsmetode eller teknik. Tit hører man folk sige, at jeg kan bruge de 3 principper i den her situation, og det er jo selvfølgelig dejligt, hvis det føles som om, man kan bruge de 3 principper til noget. Men i virkeligheden er det ikke noget, der er lavet til, at vi skal bruge det. Det er bare en beskrivelse af, hvordan vi fungerer. Og sådan fungerer vi altid, uanset om vi ved det, og tænker på de 3 principper eller ej. Sådan har vi altid fungeret fra det første åndedræt, vi drog, da vi drog ind i den her verden. Og det er jo det, der jeg synes, det er vigtigt, også fordi, at vi kan ikke være de 3 principper. Og jeg plejer at se dem som sådan 3 møtrikke, ligesom inde i et ur, der sådan, og du kan heller ikke have et princip uden de 2 andre, og så videre. Men at vi alle, ligesom du siger, vi er det allerede. Vi fungerer allerede sådan. Vi ved det bare ikke. Så det, der er hjælpsomt ved ligesom at få italesat de 3 principper, det er jo, at vi bliver bevidste om, at jeg ved egentlig godt, at gode idéer kommer til mig, når jeg slapper af, eller når jeg er i bad, eller ude og gå en tur, eller hvad det nu er for os. At jeg ved jo egentlig godt, at det er der, jeg får mine gode idéer. Men når vi er i en tilstand af stress, bekymring og så videre, så glemmer vi det. Og så forsøger vi at tænke os frem til gode løsninger, eller tænke os frem til, hvordan det nu bliver i fremtiden og så videre, men og glemmer helt, jamen det går faktisk bedst, når jeg er til stede i nuet, for eksempel. Og bare lære denne her energi, livsenergi, kan vi sige, guide mig. Så vi bliver så fanget op i vores psykologi, det vi har lært, og det vi sådan får at vide udefra, og så videre. Og det vi peger på, det er det, vi er inde bagved. Og vi våger at sige vores spirituelle natur.
Ja, Og hvor spirituelle jo egentlig blot mener, at det er noget, det er formløst. præcis. Så vi kan ikke bruge det. Det var det, jeg kom til at tænke på, da du også sagde. Altså det der Ja, med, jamen folk vil gerne bruge det. Jamen hvordan kan du bruge noget, du ikke kan fange, som du ikke kan tage fat om og så videre. Men det er jo formløst, og det er der hele tiden. Og det er det, der er så utrolig hjælpsomt at få øje på. Fordi så når vi er stresset, når vi er fanget op i vores tænkning, jamen så er der også noget i os, der kan komme i tanke om, der var faktisk noget om, at det måske ikke er så hjælpsomt, at jeg bekymrer mig, eller hvad det nu skal være. ja, ja, præcis. Og jeg fik bare lige lyst til at tilføje noget til det, du sagde med, at selvom vi ikke kan bruge de tre principper, fordi de ligesom bare er der hele tiden, så er det virkelig, virkelig hjælpsomt at få øje på dem. Det er lidt ligesom at få brugermanualen til livet. Ikke? Nå, det er sådan, det fungerer. Ikke? Så er det bare meget nemmere. Ligesom når man starter i skole, og man er helt, hvordan hænger det hele sammen, og hvor skal jeg gå hen, og hvor skal jeg sætte mig, og hvornår, jeg skal huske at række hånden, og alle de der uskrevne regler, som man ligesom skal have styr på, når man starter på noget nyt. Der er forståelsen af de tre principper på samme måde en forklaring af, men det er sådan livet virker. Det er sådan du oplever livet, det er sådan du fungerer som menneske. Og Det der er er ingen undtagelser. præcis. Og det er dejligt hjælpsomt at få øje på det, fordi så kan man meget nemmere navigere. Ligesom man jo også kan, når man har gået i skole i et halvt år, man ligesom har fundet ud af, eller er på en ny arbejdsplads, og man har været der et stykke tid, så finder man jo også, okay, kaffen er det her, og vi går til frokost på det tidspunkt, og vi har madpakke med, eller vi har ikke madpakke med, eller okay. Så kan man meget bedre navigere, og det er det, som den her forståelse er så ekstremt hjælpsom med, at den hjælper os med at falde til ro og bedre kunne navigere i livet, fordi vi pludselig forstår, hvordan det fungerer. Ja, ja. Og det er en indsigtsbaseret forståelse. Mm. Det vil sige, at vi kan sidde og fortælle en hel masse, men indsigten kan jo kun komme inden fra dig. Ja. Du kan kun se det indefra ved at få øje på, at det også i dit liv fungerer på den måde, og at der ingen undtagelser er. Ja. Derfor vil du også høre os sige, ligesom du måske har hørt, hvis du har set nogle af de videoer, vi har lavet tidligere, at vi næsten altid slutter af med at invitere til det ene eller til det andet. Og det er fordi, det er super dejligt og super fint at lytte til, hvad andre mennesker har set, og det elsker vi jo også selv at gøre, og læse bøger om de tre principper osv. Det er jo super skønt at fordybe sig på den måde. Men den eneste måde, du kan se noget selv, det er ved at blive nysgerrig på dit eget liv. Okay? Så, okay, de siger, at jeg altid kun kan opleve tingene indefra. Jeg kan altid kun opleve via min egen tanke. Lad mig prøve at se, om det er rigtigt. Kan det virkelig være rigtigt? Okay? Hvis jeg først begynder at blive nysgerrig i mit eget liv og få øje på det i mit eget liv, så begynder det at blive noget, jeg ved. Og ikke bare noget, jeg har læst mig til, og som er en god idé, som nogen engang har sagt. Så begynder det at blive noget, ja, det er sådan det er. Det ved jeg, for det har jeg set. Ja. Og start med noget, der er nemt. Start med noget, som du ikke har noget på. Altså det skal ikke være din ærkefjende, eller et eller andet. Start med noget virkelig nemt. Ja. Og en anden pointe, som jeg godt kunne tænke mig også i forhold til det er, at det jeg hører ofte i hvert fald, det er, jo, men hvad så med de her mennesker, der har det sådan her? Ja, det tænker jeg lige på. Hvor jamen, det ved kun de mennesker. Ja. Vi kan jo ikke vide noget for dem. Så igen, i stedet for at fokusere ud af, for at forsøge, og det er meget naturligt, at vi forsøger at finde hullerne i det, vi siger, altså hvor det måske ikke er sandt. Men igen, hele tiden kom i tanker om at vende blikket indad, og blive nysgerrig på dit eget liv først. Ja, ja, det er præcis. Så kunne jeg også godt tænke mig, at vi her, når nu det er det første afsnit i vores podcast, og nu
beskrev vi sådan lidt om, hvad er de 3 principper, sådan princip 1, 2 og 3. Ikke? Men der er også noget andet, som jeg synes er meget særligt ved forståelsen af de 3 principper i forhold til alle mulige andre former for terapi og metoder og teknikker inden for selvhjælp, som 3P jo meget ofte bliver sammenlignet med, men hvor 3P i virkeligheden er noget helt andet. Det er jo, at de 3 principper, som du sagde, det er en indsigtsbaseret forståelse, men det er også en forståelse, hvor vi ved, at alle mennesker er lige, som de skal være. Der er ikke noget, der er gået i stykker. Der er ikke noget, der er forkert. Der er ikke noget, som er usundt. Der, hvor du er lige nu, der er du helt perfekt. Og det gælder også, selvom du har diagnoser, eller problemer, eller hvad det ellers skal være. Alt er med dig, lige som det skal være. Det synes jeg er en kæmpe forskel på den her tilgang til verden, og så alle de andre metoder og teknikker og teorier, der er inden for psykologi eller filosofi. Man kan sige, at vi peger på, at vi allerede har indre sundhed. Det er ikke noget, vi skal ud og finde eller forsøge at reparere noget, der er krakeleret. For vi er allerede perfekte, ligesom vi skal være. Så i stedet for, det er jo også, vi har jo også samtaler med mennesker, som måske kan opfatte det som en form for terapi. Jeg tænker ikke, vi selv tænker på det som terapi, men mere som fordybelsessamtaler måske. Og vi har jo aldrig fokus på, hvad det nu end er, folk kommer med af sygdom eller problemer. Tværtimod, så har vi fokus på, at de allerede er intakte, at de allerede har det, de har brug for indeni. Og en 3P-samtale går i virkeligheden bare ud på at hjælpe den anden med os selv at få øje på det. Ikke? Fordi det kan godt være, at vi ved det, når vi snakker med dem. Men det hjælper dem jo ikke så meget i deres eget liv, hvis de ikke selv ser det. Så ved at vi begynder at kigge i retning af de 3 principper, så begynder vi at få øje på for os selv, jeg er slet ikke gået i stykker. Der er slet ikke noget galt med mig. Det kan godt være, at jeg tænker en hel masse tanker, som gør, at det føles virkelig svært at være mig. Det kan vi alle sammen komme til at gøre indimellem, og nogen gør det selvfølgelig mere end andre. Men det er ikke den, jeg er. Det er støj foran den, jeg er. Og det er også derfor, vi kalder den her podcast, og mange af de ting, vi laver, snakker vi om bag tankerne. Og bag al den der støj, som kommer fra vores tanker, der er vi noget helt andet. Noget, som aldrig kan gå i stykker. Og det er den essens, som den her podcast handler om, kan man sige. Ja. Ja. Skal jeg synge min jingle nu, Sanna? Må jeg sige en sidste ting, inden du tager guitaren frem? Fordi jeg fik bare lige lyst til at sige, at det handler ikke så meget om i den her podcast at blive bedre til alt muligt. Om hvordan bliver jeg en bedre forælder, hvordan bliver jeg mere effektiv på mit arbejde, hvordan bliver jeg en bedre partner for min ægtefælle, eller hvad det nu kan være. Men det handler i virkeligheden om at finde ud af, at vi allerede er noget andet end alt det, vi gør. Vi er noget, der er meget, meget, meget større. Vi er selve universet. I den livskraft, som universet er gjort af. Det er også den, vi er. Og hvordan kunne den nogensinde være mindre end god nok? Det kan jo ikke lade sig gøre. Og når vi begynder at få øje på det, så sker der noget ret magisk. Så begynder vi at tro på os selv, så begynder vi at få mod til alt det, vi måske ikke før havde mod til. Så en bivirkning er måske nok, at vi bliver
bedre til at være forældre, eller bedre til at være ægtefælle, eller medarbejder, eller chef, eller hvad det nu ellers er, vi er. Men det er ikke det, der er fokus. Det er ikke der, vi tager vores udgangspunkt. Udgangspunktet er at blive nysgerrig og dykke ned i, hvem er det, jeg er bag tankerne. Og det glæder vi os til at snakke rigtig meget mere om i den her podcast. Meget. Bag tankerne. Jeg skal nok lade være med at synge. Okay, jeg sad lige glædet mig. Det kan være, vi bare skal sige tak for i dag. Ja, lad os gøre det. Tak for i dag.